Det var en mørk og stormfuld aften. Gaderne lå helt døde hen. Der var ikke en sjæl i miles omkreds. Vinden susede i ørerne på den gamle mand i det vindskæve hus. Han sad i hjørnet i sin gamle lænestol og klappede den lille kat kærligt. Der kom ikke mange og besøgte ham længere. Han var alene og ensom, og selv katten følte sig utryg i hans selskab. Den knurrede. Manden reagerede ikke på det. Han havde prøvet det før. Kristen var ikke sådan at skræmme. Næste dag kørte han i skoven for at finde et flot juletræ. Han tog øksen ud af bilen og gik længere ind i skoven. Pludselig hørte han noget pusle bag en busk, og han gik over for at se, hvad det var. Da Kristen kom derover, kunne han se, at det var en rød hue. Det var en nisse. Nissen kom hoppende på tungen hen imod Kristen. Kristen havde lige fået et brev om, at han havde fået lov til at skifte navn. Nu hed han Jetmir. Nissen kom tættere på, og den trak en slangebøsse op i lommen. Og den skød julemanden, og julemanden faldt om og lå ned i et øjeblik. Han rejste sig op igen og løb så hurtigt han kunne og satte sig i sin kane og fløj hjem til Nordpolen igen. Han kom hjem og smed nissehuen på hylden. Han tog et stykke kage og gik ind i stuen. Han tændte tv'et og begyndte at græde. Han så nemlig Bambi på glat is. Hans mor kom ind og spurgte: Hvorfor græder du? Jeg er blevet skudt i benet, og det gør meget ondt, moren sagde. Hvem har skudt dig i benet? Det var en mand, der kom løbende med en pistol. Jeg vil gerne på hospitalet, og det skal være nu. Det kan vi desværre ikke. Men vi kan gå ud og save dit ben af. Han ville hurtigt ind og se fjernsyn, da han pludselig hørte noget ude for baghuset. Han tog en kniv og skyndte sig ud og kigge, hvad det var. Men da han kom derud, var alt splittet af. Men han så ikke noget. Han skyndte sig ind i huset for at ringe efter hjælp. Der gik 2 minutter, før der kom nogen, der kunne hjælpe ham, og han fik at vide, at han havde brækket begge hans arme, så han ikke kunne lave så meget. Han fik nogle venner til at hente mad og drikke til ham. Han spiste maden i sengen og så lidt tv. Kristen begyndte at få det underligt, og han råbte på de andre, at de skulle hente en skål. Bo kom løbende ind, men det var for sent. Kristen havde brækket sig ud over det hele. Kristen så op og sagde: Det må være den pizza. Bo stod og smågrinte lidt. Det kan ikke bare være alt det, du har drukket. Kristen så ondt op på ham og løb derefter ud for at brække sig ud på væsset. Døren blev åbnet, og ind kom Pia. Fy for satan, det stinker. Det er Kristen. Han ligger og brækker sig, sagde Bo. Edward kom også ind ad døren, og Kristen begyndte at brække blodet op. Bo så op på Edward.
Han kunne se, at Edward var begyndt at slikke sig om munden. Han måtte være meget sulten, tænkte Bo. Og i det samme skød Edwards vampyrtænder ud. Pia gispede. Bo trak hende over til sig og lagde armene om hende. Og Kristen blev ved med at kaste op. Han bemærkede intet af, hvad der var sket omkring ham. Edward fik kontrol over sin sult og vendte sig om og gik ud af døren igen. Kristen gik ud af døren, og en hest kom løbende. Fuck, hvad gør jeg? Han løb ind og hoppede i sengen og rystede over hele kroppen. Konen kom ind til ham. Er du ved at skide i bukserne? Jeg kan ikke skide i bukserne, for jeg har ikke bukser på. Valdemar blev også helt vildt og tog sin vandpistol frem og begyndte at skyde på de små nisser, der legede op i lysekronen. En af nisserne fik fat i Valdemars nissehud og smed den ned i glasset med saltsyre. Alle nisserne grinte et ondskabsfuldt. Men så skete der noget mystisk. De bar ham væk og ind i deres hule. Døren knirkede, og nisserne satte ham ned. De hentede en kniv og skar ham i armen, og de tømte hans arm for blod, og de kogte hans blod. Han kunne ikke mærke noget, og nisserne begyndte at grine. De grinte ondskabsfuldt. Han tog sine ting og løb sin vej, og de løb efter ham og kastede sten på ham. De ramte ham i baghovedet, og han besvimede et kort øjeblik. Da han vågnede, lå han inde i en busk, og det var mørkt og meget koldt. Det sneede og det blæste, og de gik hen ad den lange, mørke vej. De sagde ikke noget til hinanden. I stedet kiggede de bare ned i vejen og gik i et langsomt tempo. Han skulle lige til at sige noget, men sagde det ikke alligevel. I stedet sparkede han ned i sneen. Au for helvede, råbte han. Han hoppede op og ned. Au, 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 for satan, det gør ondt. Men det var han jo selv ud om. Han sparkede jo selv i sneen. Men til sidst gjorde det ikke ondt mere. Han havde det fint igen. Og med et tænkte han, at han ville en tur ned i parken. Men der var utrolig langt. Han skulle derfor med metroen ind til byen for at komme i parken. Nu skulle han af ved parken, og alle de små nisser i parken stirrede på ham og kunne ikke lide, hvad de så. Derfor bandt de ham og smed ham i havnen, hvor han druknede.